Hej alle sammen. Hej. Lige nu der sidder vi i kirken, fordi min bror han skal konfirmeres. Ja, det gør vi. Det er godt, Leila. Leila er min faster, vi sidder sammen i hygge og besøg. Vi skal til at synge snart og sådan noget. Det begynder lige om lidt. Jeg bliver nok nødt til at snukke lidt. Nå, Max. Nu er du lige blevet konfirmeret. Hvad er din ord? Hvad skete der derinde? Jamen, jeg gjorde et eller andet forkert. Forklar det. Hvad siger du? Jeg gør noget mærkeligt med kamera. Hvorfor ser den sådan der ud, når den viser billeder? Jeg føler, du filmer min bryst op. Max, han var lige i gang med at forklare noget, der var lidt mere interessant. Max, kom. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Jeg fik skæld ud af Eva. Jeg kan ikke huske. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Hvem er Eva? Det er vores præst. Max, han fik... stå op, jo. Jamen, det gjorde jeg sgu også. Sæt bare ned. Ej, vi er søde, skat. Max, han skulle stå op og få sagt alt muligt til ham. Jeg rejste mig op, og så sagde hun til mig, at jeg skulle sætte mig ned igen. Og så satte jeg mig ned, og så fik jeg skyld ud af det. Hun var sådan, rejs dig. Hvordan altså, man kan stå? Jeg lagde også mærke til, at du gik ud forkert. Alle andre gik sådan her, og du gik sådan her. Ja, Max, du gik også ud forkert. Det er fordi, jeg... Alt, hvad du gør, er forkert. Det er fordi, jeg er en crime writer. Ja. Ej, det er okay, Max. Det går nok. Vi alle sammen laver fejl. Du har jeg rundt på gyngen, og du er god til at lave videoer, og du er en god storebror, så vil jeg bede jer om at rejse jer op og sige hurra for Max. Tre gange. Hurra! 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 Skal jeg pælge jer?